Hej Jyske Dammer. Vi skal have fundet en vinder af den her lille sag. Jeg havde ikke i min vilde fantasi forestillet mig, at der var så mange, der ville deltage. Der var faktisk 49 i alt. Så jeg gik lige gemmeren og kiggede. Og der lå blandt andet en 50 ml rabarber custard fra Vaping King i England. En 2 mg. Og så havde jeg også lige en 50 ml Afternoon Tobacco 3 mg. Dem smed jeg med i. Og så valgte jeg, at lige skulle være en lille trøstpræmie. En kaptajnens elixir, juice by Lindblad, og så er der en tom flaske med. Hvis vinderne af det her ikke har mod på at blande selv, så fortæl mig det i en PM, styrke og blandingsforhold, så sender jeg den færdigblandet. Skal vist lige have lidt juice. Jeg har smidt alle navne ind i notesbook. Jeg er ikke så færdig til computer. Jeg har ikke alle mulige fancy programmer. Så der ligger I alle sammen og har fået et nummer i den rækkefølge, I har kommenteret på opslag. Så finder jeg en vinder i random.org. Vi bladrer lige en 4-5 gange her. Nu, jeg kan ikke selv se fokus, fordi jeg filmer bare direkte på skærmen. Så jeg er ikke klar over, om I kan se med her, men jeg trækker nummer nu. Det er vinderen af Stander og de 100 ml væske. Det er nummer 11. Og nummer 11, det er Ken Martensen. Tillykke med det, Ken. Og så skal vi lige have fundet en, der skal have trøstepræmie. Det bliver nummer 3. Og nummer 3, det er Steven Mathiasen. Tillykke med det, Steven. Og som sagt, hvis du ikke er selvblander, så skriv det til mig, så skal jeg nok blande væsken til dig. Men jeg tror, det var det herfra. Jeg håber, I kan bruge det. Op med lampen.